Velkommen til Enemærker & Petersens podcast Byg Bedre, som i denne sæson handler om strategiske partnerskaber. Ja, for mig første gang, at man i så åbent et forum lægger alt til alt på bordet og har kendskab til den hele vejen rundt om bordet. Det betyder altså bygherren, alle rådgiver, ikke kun projekteringslederen og de udførende, men alle fagansvarlige er sammen om at skabe det budget. Det er en stor åben bog, som betyder, at man selvfølgelig hurtigt kommer til at tage ansvar for ens egne og de andres områder. Det er ret specielt og værdifuldt. Det er næsten ligesom den rejse, man har, når man sådan indleder et parforhold, ikke? Og skal til at have fælles økonomi. Ikke? Hvordan er det nu, vi åbner op? Hvordan er det, hvem bruger pengene, og hvordan skal de bruges, hvordan skal de disponeres? Og jeg tror, i hvert fald os, der har prøvet det, nu har jeg prøvet det selv i en hel del år, der er med den samme. Der er jo lidt, der skal stemmes af, og i virkeligheden handler en del af det er jo indsigten i, hvordan ser vores fælles økonomi omkring de enkelte projekter ud. Det sker i fællesskab, og det udvikles sammen, og det har, altså man har en indsigt og en forståelse fra parternes side i, hvordan projekter danner. Det er jeg helt overbevist om. Det giver også et økonomisk ansvar, og dybest set også et ansvar jo for, hvad vi disponerer i vores projekt, ikke? Og hvordan vi danner vores projekt. Og et ejerskab, som jo dybest set gerne skulle føre til, at det budget, vi stikker ud fra start af med de forudsætninger, vi nu har på det tidspunkt, faktisk også er et budget, der holder. Og det er jo ikke altid, vi ser det i byggebranchen. Men når det så er sagt, så er vi i det sammen, så vi finder vejen sammen i det her. Og det gør sig gældende stort som småt. Jeg tror, det er der i forskellen i virkeligheden består. Ikke? Det er den største forskel. Vi er i det sammen. Det er vores projekter. Det er os, der skal drive det. Det er os, der skal finde løsningerne. Så har vi, når vi har samarbejdspartnere inde, så provokerer vi dem lidt og siger, at altså, alle de der aftalesedler, I normalt kommer med i udførelse, dem skal I faktisk fortælle nu upfront, så vi får den rigtige krone og øreværdi på projektet, inden vi går i udførelse. Det er heller ikke normalt, man kan det. Jeg vil sige, det går op for dem, når de har gennemført et projekt eller to, og det er faktisk ret smart, at i stedet for, at vi skal diskutere, så kan vi rent faktisk kapitalisere tingene indledningsvis, og vi kan planlægge tingene. Ergo, så tillader vi faktisk også, at de rent faktisk tjener måske faktisk nogle flere penge på det her. Det er jo ikke typisk aftalesedler, man spænder guld på. Det er jo rent faktisk en struktureret planlægning. Så der er en kæmpe gevinst i det for alle parter omkring det her. For mig er nøgleordet forvandlingsafstemning, og det er jo en selvfølge, bør man tro. Man kan ikke lave nok af det. Man skal lave det løbende, fordi blot at have sat nogle formål og succeskriterier op i starten, er ikke nok. Man skal genbesøge det for at få en rigtig god proces med værdiskabelse i processen, men selvfølgelig også med et godt produkt i slutningen, som kommer brugerne til gode, fordi det er jo dem, vi bygger for. Jeg vil sige for mig, så er det her ejerskab, vi får etableret, som er fuldstændig fantastisk, og det er hele vejen omkring bordet. Og så den her evne, vi får til at være i stand til at navigere i helheder, i stedet for det her enkeltstående øjebliksbilleder, som vi skal ligge og navigere ud fra. Vi kan navigere ud fra helheder, hvilket giver en kæmpe styrke og er en enorm force. Men ejerskab, det er det altoverskyggende for mig. Meget, meget tidligt. Fantastisk.